搞定了，再搞定一个。Thank you. No problem. Thank you. Hello. One more. Kiss mama. Her op til konstellektiv. Ja. Kan du klare trapperne? Det kan jeg. Skal jeg bære dig? Nej, det går. Goddag. Skal vi have en krammer? Skide godt, jeg lige fik fat i dig. Ja. Fordi... Står du tit her og hænger? Jeg står her og hænger ud for at se, om ikke er den ene, der kan fortælle mig lidt om København om 10 år. Så står jeg her og kigger ud over byens tag og tårne og tænker over sagerne her. Ja. Og så kom du lige forbi. Det var det. Ja, var lige nede og sige hej til fansene. Mener du noget om det? Om hvordan København ser ud om 10 år? Ja, altså det, jeg burde spørge dig om, det er jo, hvordan kommer det til at se ud med kunst ude i Københavns byrum om 10 år? Hvad tror du? Altså, det er jo altid interessant. Nu tænker jeg jo med mine gadekunstbriller på, og jeg tænker, det er derfor, at du synes, det er sjovt at hive mig hen. Men jeg tænker, at om 10 år, så tror jeg i virkeligheden, at det afhænger sgu lidt af, om man finder ud af, at gadekunst det skal være lovligt. Fordi hvis man gør gadekunst lovligt, så tror jeg, at der kommer til at ske endnu mere. Men der kommer måske også til at ske en udvandring. Ja, fordi man kunne også godt... Nu er jeg jo kunstdetektiv, og ja. Jeg er jo sådan en, der rundt og kigger efter spor. Og jeg ser jo rigtig meget rundt omkring på gader og stræder og hjørner og nede i fodhøjde og helt op i fugleperspektiv. Af street art rundt omkring, og det glæder mig enormt meget. Ja. Men jeg er så også begyndt at se noget inde på sådan nogle institutioner som her, eller i hvert fald inde på nogle gallerier. Vi er, altså inde på institutionerne er vi jo stadig et dårligt selskab. Tror du, vi er derinde om 10 år? Det tror jeg ikke helt, vi er. Altså, Luciana lavede jo en brøler i sin tid ved at have en graffiti udstilling, som de fejlede totalt med. Okay. Så jeg tror, man er sådan lidt forbeholdende med at invitere gadekunsten indenfor. Og hvis man gør det, så bliver det en lidt modificeret udgave, sådan ala når Zeus bliver inviteret ind på Glyptoteket. Og det er måske også meget godt, for så bliver det i stedet for en kunstner, der bliver inviteret til at lave noget i de hellige haller, frem for at det bare bliver en eller anden form for dokumentation. Ja, så det bliver sådan en kunstnerisk kommentar fra gadeplanen. Lige præcis. Mm-hmm. Altså, hvis man bare tager... Kan I blive ved med bare at forære os alt den kunst som små gaver? Det er jo sådan, jeg har det. Det er jo som om, at I går rundt og placerer små... gratis glæder til mig, små gaver rundt i gademiljøet, og imens så er der nogen herinde, der får masser af penge for deres værker. Kan I blive ved med at være så generøse? Ja, selvfølgelig kan vi da det. Altså, vi har masser af kærlighed og masser af overskud, og det er derfor, vi gør det. Hvis vi ikke synes det var sjovt, og hvis vi ikke havde det dejligt, men vi gjorde det, så holdt vi jo op. Det er jeg glad for at høre, Kirsten. Ja. Det, der er sådan lidt morsomt, det er jo, at man i Københavns Kommune, og vi står jo i København, der vil man rigtig gerne have indført et differentieret syn på det, der hedder gadekunst og graffiti. Kan man ikke det? Det ved jeg ikke. Altså, det, der er interessant ved det her, det er, at det ikke skal komme ovenfra. Det er ikke nogen smagsdommer, som skal gå ind og sige, det er gadekunst, eller det er pænt, det skal vi have fjernet. Nej, det skal være rengøringsmedarbejderne. Altså, den lille mand på gulvet bliver pludselig... Det er pludselig, ham, der bestemmer, hvad der er kunst, eller hvad der er. Lige pludselig ham, er det ham, der er eksperten. Der har vi jo løsningen. Ja, det er simpelthen... Og så bliver det pludselig også mere interessant at blive gadefejret i København. Det er jo det, det er jo det. Fantastisk løsning. Kis, mamma. Giver du kys? Det kan du tro. Og glædelig jul. Ja, tak i lige måde.